til tider så føler jeg mig som verdens heldigste kartoffel. Det er en dejlig følelse. Jeg har lige været på et webinar, som er en del af denne her uddannelse, som jeg jo er i fuld gang med, Legacy Builder Program. Jeg er næsten tom for ord. Altså, hvor meget man lærer derinde, det er simpelthen fantastisk. Det ender faktisk med, at jeg går hen og bliver en hel hej til det her digital marketing, tænker jeg. Det tror jeg på. Jeg tror også, at det skal nok gå rigtig godt. Hvorfor gør jeg egentlig alt det her? Jeg ved ikke, hvad du tror, men jeg kan fortælle dig, at jeg gør det, fordi det gør mig glad. Det gør mig glad helt ind i hjertet. Fordi hele ideen med det her, det er, at jeg skal fylde mit liv med glæde, med aktiviteter, som udvikler mig som menneske, og som udvikler mine kompetencer. Jeg skal udbrede Live Good. Jeg brænder for Live Good og et godt helbred. Og jeg skal hjælpe andre mennesker til at kunne, forberede sig på en tredje alder. En alder, hvor man er fri, hvor man har mere tid, men hvor man også har ressourcer og penge til at gøre det, man er glad for. Og det kan en folkepension ikke klare. Ikke alene i hvert fald. Ja, nu ved jeg godt, det kommer jo an på, hvilke ønsker man har, og hvad det er, man gerne vil. Men jeg vil gerne rejse. Jeg vil gerne opleve. Jeg vil gerne have så mange stjernestunder som overhovedet muligt. Alt den tid, jeg får lov at være her på denne her klode. Og jeg vil gerne rejse sammen med venner. Jeg vil gerne rejse sammen med familie. Og som deltager på det her Legacy Builder Program, har jeg også mulighed for at sælge og få 100% profit selv på alt, hvad jeg sælger. Det er ikke ligesom i network marketing, som jeg jo i øvrigt altid har beskæftiget mig med, at man kun får en brøkdel af salget, og en stor del skal bruges til at betale uplines og selve firmaet. Her der er alt salg 100% mit. Det kan jeg meget godt lide. Omvendt kan man så sige, så er jeg også med i Live Good, og der er 100% slet ikke mit. Men nu er jeg ikke i Live Good på grund af penge. Jeg er i Live Good, fordi det gør en forskel. Live Good hjælper os med at leve sundt, og blive ved med at leve sundt og have råd til at leve sundt. At det på den lange bane så også kan komme til at give nogle rigtig gode lommepenge. Du ved, bare sådan, så man kan komme til at rejse en masse. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Live Good er et medlemskab med mening. Digital Growth Community er uddannelse med mening. Det er aldrig for sent at lære nyt. Sådan er det bare. Og jeg elsker det. Jeg synes, det er fantastisk. Så ja, jeg kan kun anbefale andre, som har lyst til at lade sig udfordre, som har lyst til at flytte grænser og komme ud af komfortzonen, med henblik på at bruge det på at skabe på sigt endnu bedre liv med endnu flere muligheder. Jeg kun anbefaler jer at kigge på det her, helt sikkert. Hvis du har lyst til at vide noget mere om det her, så giv mig lige et hint. Så skal jeg sørge for, at du får, så får du bare en mail fra mig med et link og et blueprint.